Har du styr på det, Johanna? Jo. Det må man ikke, Victoria. Det må man ikke. Råb Alle helt. kan mig ikke gøre det der. Ikke råb helt så meget, vel? Ej, hvad? Jeg gør det, jeg mig. Johanna, skulle du også ned og ligge på maven, sagde du? Victoria. Okay, men det må du stadigvæk ikke. Det må du stadigvæk ikke. Ja, Victor. Nej, det må man ikke. Det må man altså ikke, Victoria. Det må man. Altså. Du må ikke ligge oven på hende, vel? Ej, ikke løfte. Du må kysse og kramme og æge. Ja. Det tilbage. Han har ikke løftet hende så meget, skat. Hun kan selv. Det kan du finde noget andet til hende, hvis du har lyst. Du har den her. Ej, men jeg tror, hun synes, den er lidt kedelig. Jeg tror godt, hun vil have noget mere. Hun er ved at være lidt stor nu, jo. Hun er ved at være en stor baby.